Jeg er lidt irriterende, det her. Den her bane er så nem, og jeg har så store problemer med den. Det var da helt vildt. Har du allerede skudt? Du er bare stresset, Mugge. Ja. Men ændrer de så ikke så? Nej, nu kan jeg skyde, kan jeg ikke? Nej, det kunne jeg ikke. Okay. Du prøvede, og du havde ramt den, hvis det var, fordi du har fået nok fucking fight. Man. Der er for nogle toer. Og du spasser. Ej, hvor er det sygt. Look in your eyes and hvad er planen her? Her er det at skyde den sådan lidt skrå ind i der. Og så her. Ej, jeg glider lige over den. Sensational, and you believe that this is what you're waiting for. Oh my god. Nej, jeg hader den her. Fucking vigtigt.